verdenskrig var primært en konflikt, der foregik i Europa fra 1939 til 1945 og i Asien fra 1937 til 1945. Flere lande i Europa var hårdt ramt efter krigen. USA var deltager i krigen, men da krigen ikke foregik på deres jord, var de ikke ramt af krigsskader i samme grad som Europa. USA er derfor økonomisk stærkere, og eksporten til Europa stiger. Amerikas befolkning er ovenpå efter 1930'ernes depression og 2. verdenskrigs usikkerhed og mangelfuldhed. Efter krigen opbygger de imidlertid et trygt og godt fungerende samfund. Et samfund, der samtidig bliver opstillet med en autoritær undertone. Der var store forventninger til den kommende generation, nemlig 68'erne, om at de var parate til at give til samfundet og videreføre principperne om velfærd. Til forskel fra deres forældre havde 68'erne ikke prøvet at gå sultne i seng, og havde derfor ikke oplevet andet end fremgang. Samtidig oplevede langt flere unge at få sig en videregående uddannelse, og dermed få en helt anden ungdom, end den deres forældre havde haft. Der blev hermed skabt en kløft mellem generationerne, og et ungdomsoprør mod autoriteterne gryder. Selvom USA i denne periode oplever en stor fremgang på det økonomiske plan, er det langt fra hele befolkningen, som var del i goderne. 40 millioner lever under fattigdomsgrænsen. Her er en stor del af den sorte befolkning, som i de store byer bliver boende i centrum i trøstesløse slumkvarterer. Selvom raceadskillelsen og forskelsbehandling på tværs af hudfarve var forbudt, levede mange sorte mennesker under diskrimination fra det hvide samfunds side. Dette foregik specielt i de sydlige stater, hvor de sorte havde langt ringere muligheder end den hvide befolkning. En højesteretserkendelse fra 1869 havde afgjort, at adskillelse eller segregation ikke var ensbetydende med forskelsbehandling. Derfor var der en udbredt opfattelse af, at det var lovligt at holde sorte væk fra skoler, busser, restauranter osv., hvis man blot kunne anvise dem andre muligheder. I praksis betød det en diskriminerende forskelsbehandling. I 1954 sagde en ny højesteretskendelse, at raceadskillelse var mod loven. Det betød, at de sorte nu havde både loven og forbundsmyndighederne bag sig. Dog var det en helt anden sag at gennemtvinge denne ligestilling i praksis og ændre de fastgroede holdninger hos den hvide befolkning. Kampen for de sortes rettigheder begyndte i Little Rock, Arkansas i 1957, hvor nogle forbundstropper måtte sikre nogle sorte børn adgang til en hidtil hvid skole. Efterfølgende følger flere voldelige og ikke-voldelige demonstrationer for sortes rettigheder. Baptistpræsten Martin Luther King var leder af den største borgerrettighedsbevægelse og var inspireret af Mahatma Gandhis ikke-voldsprincip og gik ind for forhandling. Han bliver kendt for busboykotten i Montgomery fra 1955 til 1956, hvor Rosa Parks nægter at afgive sin siddeplads til en hvid mand efter en lang arbejdsdag. Rosa Parks arresteres, og en busboykot, hvor alle sorte vælger at gå i stedet for at tage bussen, blev startet af Martin Luther King. Da det primært var de sorte folk, som benyttede bussen, resulterede det i, at busselskaberne var nær konkurs. Derefter blev loven ændret, og de sorte forvises ikke længere til det bagerste sæde. En anden ikke-voldelig demonstration af de sortes rettigheder kunne være de såkaldte sit-ins, hvor folk sætter sig i forbudte områder i f.eks. en restaurant, og bliver siddende, indtil de enten fjernes med vold eller bliver arresteret. En af de første sit-ins foregik i 1955 i Baltimore, Maryland. Ved disse ikke-voldelige demonstrationer var det ofte unge studenter, som kæmpede for lige rettigheder til alle, som deltog. En anden borgerrettighedsforkæmper var Malcolm X. Til forskel fra Martin Luther King gik Malcolm X ind for mere voldelige metoder. Han troede ikke på forhandling og ikke voldelige demonstrationer. Han mente, der skulle vold til. Et kendt citat af Malcolm X er "By any means necessary, including violence". Han inspirerer efterfølgende til mere radikale bevægelser, som blandt andet Black Panthers. I løbet af 60'erne sker der større fremskridt i retning mod de store mindretals rettigheder og ligestilling. Dog foregår der stadig racediskrimination den dag i dag. Eksempler på dette kunne være episoder, hvor en hvid politibetjent dræber en ung sort dreng.
Vietnamkrigen opstår på grund af en konflikt, hvor der på den ene side er den kommunistiske Nordvietnam og FNL, og på den anden side Sydvietnams regering og USA samt SEA-2. Man ved ikke helt, hvornår krigen startede, men den endte med en fredsslutning i 1975. Nordvietnam sejrede krigen, og den endte med et genforenet Vietnam, der gik tilbage til kommunisme. Og studenteroprøret betegner den bølge af opstand, der fandt sted på omkring 2000 universiteter i den vestlige verden i 1960'erne. Fælles for de studerende var, at de gerne ville have medindflydelse, og de gerne ville bryde den forældede ledelse af universiteterne. Mellem januar og juni 1968 fandt der over 200 studenterdemonstrationer sted, hvoraf 59 opstod i besættelse af bygninger. Den konservative Nixon blev præsident i 1972 i USA. Han lovede, at USA ville afslutte Vietnamkrigen på en fredelig måde, og de unge studenter nok skulle få mere medindflydelse. Han holdt næsten, hvad han lovede, men inden krigen sluttede, blev han taget for Watergate, hvilket betød, at han selvfølgelig måtte afgive sin præsidentpost. I 1965 støttede 2/3 af den amerikanske befolkning USA's engagement i Vietnam. I 1971 var støtten faldet til en tredjedel, og størstedelen af modstanden var ungdommen og universitetsstuderende. Og i takt med at krigen voksede i 1960'erne, var ungdommen blevet meget stærkere, og der opstod ungdomsoprør rettet mod den amerikanske konservative. De var imod den store mængde af racediskrimination, kvindeundertrykkelse og andre uretfærdigheder, som USA stod bag.